Der er ting, der er vigtige, men det betyder rigtig meget. Det er noget, man bruger meget af sin tid på, og har nogle rigtig gode oplevelser med. Og det har i hvert fald givet mig en masse store oplevelser, jeg har aldrig været foruden. Der er fodbold her hver anden søndag, så selvfølgelig skal ud og se fodbold, men atmosfæren og det hele, og hyggeligt det sociale først og fremmest også, det fylder også rigtig meget. Vi er en stor gruppe venner, der mødes hver gang fast, og har det rigtig hyggeligt med det. Især da vi skulle ud i Europa og fik nogle ture rundt i snart hele Europa der, det var, om man ikke ellers kommer hen, det var nogle fantastiske oplevelser. Og den hver 200-300 mennesker nede i Sydfrankrig og se en eller anden kamp nede, som alle dømt og så til at tabe, men vi er alligevel vandt. Det var fantastisk. Det vinder engang. Ja, det gør det altid, men det er spørgsmålet, hvor længe. Jeg håber, det bliver på søndag, men det må vi se.